Har du mistet din internetforbindelse? Er dit internet nede, og er du i tvivl om, hvad du selv kan gøre? Så kig med i denne video, hvor vi har samlet de bedste tips og tricks fra vores teknikere for at få dit internet op at køre igen. Tjek om internettet eller snabladioden lyser på routeren. Hvis det ikke lyser, så prøv at genstarte routeren, da det ofte løser problemet. Hvis du ikke ved, hvordan du genstarter routeren, kan du klikke på videoen herop. Tjek om der er driftsforstyrrelser i området, som påvirker forbindelsen. Du kan finde linket til driftsforstyrrelser i beskrivelsen. Vi har opstillet nogle scenarier på, hvad du kan opleve, når din internetforbindelse er nede. De forskellige trin er baseret på, hvordan routerens dioder de lyser, som forhåbentlig kan få din internetforbindelse op at køre igen. Er powerdioden på din router slukket? Test din routers strømforsyning i en anden stikkontakt. Hvis powerdioden fortsat er slukket, kan det tyde på, at det enten er routeren eller strømforsyningen, som fejler. Du kan altid kontakte vores support for at få udskiftet routeren og strømforsyningen. Har du modtaget en ny router, hvor powerdioden blinker, og du har ikke nogen internetforbindelse? Det kan tage noget tid for vores system at registrere din nye router, når den er koblet op for første gang. Det kan tage alt fra ca. 10 minutter til 2 timer. Så det er derfor meget vigtigt, at du lader den stå og arbejde. Hold derfor øje med powerdioden. Når den lyser konstant, har systemet registreret din nye router. Tjek derefter forbindelsen til dit netværk igen. Er der grønt lys i power på routeren, men ingen internetforbindelse via kabel direkte til din PC? Lyser internet eller snabladioden, og du har fortsat ingen internetforbindelse? Prøv at udskifte dit netværkskabel, eller prøv med en anden PC. Har du en anden PC, som heller ikke får forbindelse, kan vi udelukke, at det er den ene PC, der fejler. Kontakt vores support for at fejlmelde forbindelsen. Er der grønt lys i power på routeren, men ingen internetforbindelse via Wi-Fi? Hjælp det ikke at genstarte, så prøv at tjekke Wi-Fi-dioden på routeren, om den lyser. Er der ikke lys i lampen, er dit Wi-Fi ikke aktivt. Sådan her aktiverer du din Wi-Fi-forbindelse igen. Find Wi-Fi-knappen på din router. Den er ofte placeret foran eller ovenpå på routeren. Hold den inde i ca. 10 sekunder og slip den derefter igen. Afvent i 2 minutter. Kommer der ikke lys i Wi-Fi-dioden, så kan du altid kontakte vores support. Søger du efter flere nyttige how-to-videoer, guides eller vejledninger fra TDC Erhverv? Så tjek vores hjælpeunivers ud på tdc.dk eller vores YouTube-kanal.